Sådan i gang med at vise os vidunder. Hvad siger vi? Hvad siger vi? Kan du styre? Det er han så i gang med at veje svinet. Hvad siger vi, Claus? 5,5. 5,5? 5,5 kilo. God fisk. Ikke dårligt. Det er muligt farve på. Så er han i gang med at filetere lortet her. Martin, han står og tæller. Og mårene. Mårene streg.